Hej med jer piger. Jeg har fået nogle spørgsmål om, hvordan man kan promovere sin Facebook-side. Og det kan man jo gøre på mange forskellige måder. Men den ene måde, man kan gøre det på, det er selvfølgelig altid at sørge for, at den direkte adresse til siden er på sine e-mails for eksempel. Altså at den er integreret i dit visitkort på dine e-mails. Så hver gang du sender en mail ud, så står den selvfølgelig på nede for neden. Og der bliver du nødt til at sørge for at sætte det rigtige URL, den rigtige adresse. Og der skal du lige være sikker på, at du har fået lavet en til din side. Og for at være sikker på, at du har gjort det, så går du ind på din side. Du går ind i redigere side. Og så går du ind i marketing. Og her der skal du så gå ned i opret alias. Og her kan du så se, mit brugernavn er indstillet til den her adresse. Den kan jeg så også sætte på. Og hernede der redigerer du sidenavnet. Og der går du så ind og vælger den side du har. Hvis du har flere forskellige sider, så tager du den der er aktuel. Og det er altså ret vigtigt at du sørger for at det er det rigtige navn. Fordi du kan ikke lave det om igen. Og det skal også være dit navn, og du må ikke lave om på det. Fordi når jeg gør det her, så den næste boks der kommer, der skal jeg ligesom tilkendegive, det er mig, og jeg skal sige OK til det. Og lige så snart jeg har gjort det, så er adressen op at køre, og så kan du gå tilbage til din side og se, at den ligger her inde i dine informationer. Du kan jo så sørge for, altså, du kan se her, ligger den hernede, og så copy-paster du bare den ind i alt, hvad du sender ud fra nu af. Sæt den på din blog, send den på de andre sociale medier, du er på dine e-mails, på dine nyhedsbreve, på hvad som helst, ikke? Så den er ude, så er det nemt for folk at gå derind og like det, eller synes godt om det. Det var bare en lille teknisk finesse til jer i dag. Ha' en super god dag, og glæder mig til at have mere dialog med jer inde på Women's Revolution. Hej hej!